Richard, har du slet ikke sovet? Nej. Nå, jamen, det har jeg heller ikke. Ja, det er jo en af fordelene ved stadig at være så ung. Hvad snakker du om? Ja, at man ikke behøver så meget søvn. Nu må du holde op, blev nu, Amalie. Du har appelsinhud over hele kroppen. Appelsinhud? Kan du ikke bare gå ind og spylde en spylt, eller trille en ært, eller gøre et eller andet?